Hej med jer. Nu var det vist på tide, at jeg meldte mig på banen igen. Og jeg har taget en ven med, for at give mig lidt følelsesmæssig støtte her. En emotional support chicken. Sådan en blev jeg jo også nødt til at strikke. For hele strikkeverdenen har jo kastet sig over de her dejlige høns. Og det her blev så min udgave. Den har fået knapøjne. Det kan jeg bedre lide end de her købeøjne, man kan få. Så har jeg fået brugt en masse rester. Jeg ved ikke, om jeg skal sige så meget andet, fordi der er blevet snakket meget om de her høns. Den er rigtig sjov at strikke. Jeg er nok ikke sådan en, der strikker flere af dem, fordi medmindre der er et barnebarn, der gerne vil have en. Jeg kan godt lide at kaste mig over nye opgaver. Så nu får Dorothy bare lov at sidde der og være med i min podcast. Men hej, jeg hedder Benedikte, og det her det er en strikkepodcast af den klassiske slags. Det er 5 måneder siden jeg sidst har været her, og jeg har faktisk fået strikket temmelig meget. Der ligger nogle bunker her. Der ligger lidt, jeg er i gang med her. Så jeg tror bare, vi skal gå i gang. Jeg tager det sådan lidt i portioner, fordi altså sådan af samme slags. Jeg kan ikke rigtig huske rækkefølgen, jeg har strikket i. Jeg tænkte, det var måske lidt mere overskueligt, hvis det kom samlet. Sidst, der fortalte jeg jo, at jeg var i gang med at strikke et par strømper i det her garn. Jeg tror, vi var i oktober måned. Der skete så det, at jeg skulle strikke hæl. Og da jeg ikke kan bruge sådan en bondehæl, som man sætter ind, og heller ikke de her timeglashæle, det kan simpelthen, min fod er for højbristet til det, så tog jeg jo ud til en hælklap. Men garnet, det blev simpelthen så forfærdeligt grimt. Det kunne jeg ikke holde ud. Så det blev ikke til de strømper, jeg havde forestillet mig. Men det fortæller jeg lige lidt mere om lidt. Fordi der skete det i december måned, at der blev sat gang i en restestrømpe kærl. Jeg tror, det var Chloe, der satte gang i det. Og jeg fandt mine grønne og røde rester frem og startede igen på et par strømper. Her løb jeg ind i samme problem. Så jeg besluttede simpelthen, at det slet ikke skulle være strømper. I stedet gjorde jeg det, jeg strikkede hele strømpen, om jeg så må sige, færdig. Jeg lavede så bare en tå, og i stedet for at sætte en hæl ind, så satte jeg en tommelfinger ind. Og på den måde fik jeg lavet mig et par meget lækre halvventer, som varmer godt op om håndledet. Og jeg har været rigtig glad for dem faktisk. Og det bringer mig jo tilbage. Der gik jo så mange små rester til her. Det var virkelig dejligt. Meget tilfredsstillende stykke strik.
Og det bringer mig tilbage til dem her, for jeg gjorde akkurat det samme på dem. Jeg droppede en hæl, satte en tommelfinger i stedet for, og lukkede af her, og fik mig endnu et par lækre halvvanter. Jeg elsker at gå med halvvanter, og faktisk så er det her strømpegarn, det er sådan en dejlig, altså det er virkelig en behagelig halvvante, man får ud af det. Jeg plejer at strikke dem lidt tykkere, men det her, dem her er jeg blevet rigtig glad for. Og har brugt ret meget. Så det var 2 par halvvanter. Så havde jeg brug for et par grå. Og jeg strikkede sådan et par helt almindelige med rib og tommelfinger. Og der fik jeg også brugt noget restehalløj, brugt op hertil, og så blev det resten her, det blev med en anden følgetråd med lidt glimmer i, og det ved jeg ikke, om man kan ses. Det kan det nok ikke. Og måske. Men det her, der er heller ingen opskrift. Det er ud af mit eget hoved, så ja, meget enkelt, men de fungerer fint. Så satte Maja, traktorlady, jo gang i en glimmergåskærl, og jeg fandt noget strømpegarn med glimmer i frem. Jeg tror, det er noget, som Fredensminde Unica Design Lene, hun har farvet. Ja, det tror jeg. Og det blev til endnu et par halvvanter. Her legede jeg lidt med noget mønster. De er faktisk blevet lidt for store, så jeg ved ikke rigtig, måske piller jeg dem op, og så laver jeg dem til ribbede i stedet for. Jeg synes, det fylder ligesom for meget over hånden, det her. Jeg har vist nok taget en følgetråd med, en alpaka 1 fra Isager. Så de er også blevet lidt tykkere. Så det var det 4. par halvvanter. Ja. Jeg er glad for mine halvvanter. I min julekalender i år, der fik jeg noget, eller adventskalender. Jeg byttede med Janni. Granny was right. Vi var med i Ulla Pygs julekalender i år. Og noget af det garn, hun har sendt mig, det har jeg så strikket en hue i. Denne her. En hel, der har jeg heller ikke brugt en opskrift, tror jeg. Jo, vent nu lige lidt. Jeg tror, det var en fra Tinkannitz, jeg tog udgangspunkt i. Det kan jeg ikke huske, hvad hed, men det skriver jeg selvfølgelig her. Undskyld, min telefon, jeg tror, jeg har en datter, der prøver at kommunikere med mig. Men det her garn, jeg fik, det var noget, der hed Vidalana. Et meget, meget lækkert garn med bomuld i. Og det er super elastisk. Og vanvittigt blødt og lækkert. Og jeg tror simpelthen, det er min bedste hue. Jeg har gået så meget med den. Meget enkel indtagning. Så det var virkelig et garn, jeg har fået stor fornøjelse af. Så tak til Janni for det. Ja, så har jeg strikket nogle andre små ting. Jeg har strikket en hue og et par vanter til en tidligere kollega og veninde. Jeg har strikket en hue til min svigersøn. Jeg sætter lige billeder ind af det. Og skriver, hvad det er, jeg har brugt. Det var en grå hue, jeg har strikket til min kollega. Og jeg strikkede vanter der med samme mønster på håndfladen, eller ikke håndfladen, eller oversiden af hånden, så det passede sammen.
Ja. Så har jeg strikket et par strømper til mit barnebarn. Det er sådan nogle hyggesokker, som hun kan have på, når hun er her. De er strikket i Sandnes garn. Det der hedder Perfekt fra Sandnes. Der er 2. Og hun har selv valgt farven. Jeg har også strikket flere strømper. Det var et lille strømpe kursus, om jeg så må sige, som Karin fra Strikker Romantik havde gang i en gang i december, tror jeg. Og der lavede jeg lige 3 små strømper, som kan bruges som julepynt eller ja. Meget fine. Jeg kan mærke, at det bliver lidt af en maraton, det her med alle de projekter, jeg har strikket. Og det går lidt stærkt, men på den anden side, så kan jeg heller ikke holde ud, at afsnittet bliver alt for lange. Jeg vil gerne holde mig under en time i hvert fald. Men det var vist den kategori af strømper. Så er jeg jo i det hele taget meget glad for tilbehør. Jeg er ikke den vildeste trøje, cardigan, bluse strikker. Så jeg har også strikket en del tørklæder og sjaler, som jeg gerne vil vise jer. Jeg kan heller ikke huske rækkefølgen, men et af dem, jeg har lavet, som jeg er blevet utrolig glad for, som jeg tit sidder med, når jeg om aftenen, hvis det er lidt småkøligt. Og så det er mit trifle wrap, som Helen Stewart har lavet opskrift på. Jeg købte jo garnkalender, julekalender, sidste år fra Ladybug Yarn. Det var den, der havde tema om Outlander, og har gået og spekuleret meget på, hvad jeg skulle bruge det til. Jeg ville gerne bruge det sammen, for jeg synes simpelthen, at farverne var så smukke sammen. Og jeg er endt med det her trifle wrap. Og jeg gjorde det. Det var faktisk Malene fra The Playful Knitter, der inspirerede mig til at strikke det. Og jeg gjorde det, jeg brugte det som julestrik i december. Jeg strikkede en farve hver dag. Jeg købte også julekalenderen i år, der havde med Downton Abbey som tema, og jeg så faktisk et afsnit af Downton Abbey hver dag i december, og strikkede så en stribe hver dag. Jeg har ikke brugt hele minifedet. Der gik ikke et helt fed, der gik lige godt et halvt fed til, tror jeg, cirka. Og så har jeg brugt en følgetråd hele vejen igennem, og det er en tynd alpaka, ligesom Isærs alpaka 1. Det her, det er så fra, jeg tror det var garnudsalgs, jeg har brugt. Og den i sådan en gråbeige, og den går igen gennem hele sjælen. Jeg har ikke taget, jeg startede nede i den her ende med at tage dem i rækkefølge, men det gik jeg ligesom fra. Så det er faktisk nummer 1, 2 og 3, tror jeg i hvert fald. Og så hoppede jeg ud af den idé, og så lagde jeg dem op et eller andet sted heroppe, tror jeg. Der besluttede jeg bare, der var noget, der kom til at ligne hinanden for meget, og der besluttede jeg så, at jeg selv ville vælge farverne. Så det har jeg gjort resten af vejen. Det er jo blevet ret stort. Selvom jeg faktisk gjorde det samme som Malene, at jeg har taget af i bredden. Jeg tror, jeg har taget sådan en
en bane, et V, A, så vidt jeg husker. Ja, den består af 4. Jeg tror i virkeligheden var der 5 af de her V'er ved siden af hinanden. Men det er blevet utrolig lækker kvalitet. Rosa, du vil gerne snakke med, kan jeg høre. Nå, og utrolig blødt, og jeg elsker simpelthen det her. Det er så lækkert at putte sig med. Det kan bruges både som sådan en slags knætæppe og rundt om skuldrene, og det er bare så smukt. Jeg synes simpelthen, at Dorits garner er vanvittigt smukke. De er simpelthen så... Ja, de må være farvet mange gange. Der er virkelig meget dybde og mange farver impliceret i dem. De er meget, meget smukke. Jeg er vild med det. Så ja, det var en succes, og det var rigtig skæg at strikke. Det passede lige med sådan en stribe om dagen, og så nåede man ikke at blive træt. Jeg er en lidt utålmodig strikker, må jeg sige. Så fandt jeg en rest garn, og tænkte, nu skulle jeg have sådan et Sophie-agtigt sjal eller tørklæde, for det har alle jo. Så jeg fandt det her, havde et nøgle af Carnival, tror jeg det hed, som er sådan en silke, et eller andet blanding. Det er nok udgået for mange år siden. Men det skiftes farveskifte. Og her har jeg så også lagt sådan en tynd alpaka til i en grårose farve. Og jeg tror, jeg har gjort det. Jeg har skiftet lidt udtagningsfrekvens undervejs. Jeg har ikke brugt opskriften fra Sophie. Sjalet. Jeg har ikke et stykke, der er lige her. Jeg har sådan set en lille spids på midten. Jeg har også lavet, jeg tror nok, at min i-cord-kant, den går kun på 2, og der tror jeg, at Sophie sjalet bruger flere til at lave den her kant. Men jeg synes, det var rigeligt. Så det blev sådan et lille forkølelsessjal, som jeg kalder den. Lige til at... Jeg skal altså have lidt mere længde på, end det der lille knude heroppe. Der må godt være lidt mere. Så det er godt, hvis man har ondt i halsen. Ja, det var nummer 2 tørklæde. Så har jeg, som I måske kan se gennem det her, så er der lige for øjeblikket, der har jeg et eller andet med lyserødt og lilla. Jeg fik lyst til at lave endnu et lille tørklæde i sådan en facon, som jeg godt kan lide, med lidt lange spidser, ikke for dybt. Og det her, det er så strikket fra spidsen og ud med udtagninger i siden. Det er også en opskrift. Det er noget, jeg selv har fundet på. Jeg vil ikke kalde det en opskrift. Det er jo nærmest ingenting. Og her lavede jeg så et lille hulmønster til at hygge mig med undervejs, så det ikke blev for trist at sidde og strikke bare ret riller. Også en rigtig dejlig størrelse, synes jeg, til at gå rundt med. Ja, jeg kan altså bruge en umådelig masse af de her, åbenbart. Jeg er sådan en, det skal helst passe sammen. Så jeg skal have noget i alle farver. Ja. Så lavede Charlotte Hårslev jo den her besatte minier kald. Og det skulle jeg selvfølgelig også være med til. Og så havde jeg set, at Vildspir havde udgivet den her Avonlea scarf. Og så tænkte jeg, det kunne jeg godt tænke mig at lave, fordi der var sådan en fin kant med et bladranke på. Og så tænkte jeg, der kan jeg da bruge minier her.
Og det har jeg så gjort. Jeg har brugt en her, mini her, 2 forskellige her. Dem har jeg så lavet med en til den anden side. Så har jeg fundet denne her farve og kombineret med en grå. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det skulle være sådan lidt. Her har jeg så brugt en anden rosa farve og kombineret med den samme grå. Så det lykkedes mig faktisk at bruge 5 forskellige minier. Plus den grå, som jeg så også har lavet bladkant med, som der er gået lidt mere til en mini. Det var sjovt at strikke. Det synes jeg var ret fin opskrift. Så det blev lidt rodet, men det fungerer sådan set, når man tager det på, så fungerer det udmærket. Jeg vil måske ikke lave det i helt så mange forskellige farver en anden gang, men ja, det er blevet fint. Det synes jeg. Men vi er da slet ikke færdige med de der sjaler, der er tørklæder. Så har jeg lavet et andet tørklæde, og her har jeg brugt en opskrift fra Trine P. Made by Trine P. Og kan jeg huske, hvad det hedder? Nej, det kan jeg ikke, men det skriver jeg. Det er strikket fra spids til spids med et rigtig fint mønster. Og det var rigtig hyggeligt at strikke. Der har jeg brugt noget. Nej, jeg kan snart heller ikke huske, hvad det var. Det kan se, det går for lang tid. Jeg har købt noget. I efteråret var jeg på Webstrik Festival, og der købte jeg noget garn, noget Semilla Fino. Og det er det, jeg har strikket i sammen med en følgetråd, som jeg tror er noget Manos del Uruguay, den kvalitet, der hedder Marina. Her er en lysrød, sådan sart lysrød, jeg har strikket sammen med. Og det er blevet rigtig dejligt. Men Semilla Fino er vist udgået efterhånden, så jeg synes, det var et rigtig skønt garn, men jeg er ikke sikker på, at det er så nemt at få fat i mere. Jeg tror, det hed Ella. Ja. Trine P. er også designer på det næste projekt, jeg har lavet i tørklædeafdelingen. Og det er det, der hedder Vinternet sjal. Det var en brygger, der inspirerede mig til det. Og i virkeligheden skulle det have været et fed. Men jeg synes ikke, det rakte. Jeg var ikke sikker på, at det rakte. Og så ville jeg finde noget til kanten her. Det lykkedes mig på Fiberfolk her for 14 dage siden. Eller var det sidste weekend? Jeg kan slet ikke huske det. Sidste weekend tror jeg det var. I Vejle. Og der fandt jeg et strømpegarn fra Camijo Knit. Så ovenikøbet var på tilbud, som jeg synes var helt perfekt til kant. Det var hendes Gold Sock base, så der er ovenikøbet glimmer i. Og det kan ingen jo være ked af. Jeg tror nok, jeg
fik strikket forkert, fordi den her kant, den skulle egentlig have været strikket glat, det vil sige, at ret på retsidepindene og på vrangsidepindene. Jeg har strikket den ret på begge sider, så den er blevet ret strikket, ligesom sjælet. Men jeg synes ikke, det gør noget. Så meget sjov lille mønster. Og det har også bare den perfekte størrelse til mig. Sådan, den kan lige binde sin knude, og det luner, hvor det skal. Skønt sjæl. Så det kan anbefales. Ej, nu fælder mit lammeskin også. Nå. Det er også gammelt. Jeg har et lammeskin liggende, som er fra et af vores lam, da jeg boede i kollektiv i 80'erne, som vi selv har garvet, eller forberedt til garvning, og jeg er ikke sikker på, at det helt holder så godt med. Nå, det var sidetracked. Ja, det sidste tørklæde, jeg har med, det er jeg lige blevet færdig med. Og det hedder Anarami Short, tror jeg. Det er Olga Jazzy Knits, der har designet det. Og det er sådan et modulstrikket sjal, som er, man starter her med en trekant faktisk. Og de bliver jo ligesom, de trækker sig i bølgeform, efter den måde, man tager ind på. Så, og der har jeg brugt, det er meget let sjal. Det er noget lammeuld, der løber 650 meter. Så det er jo meget tyndt lace nærmest, som jeg selv har plantefarvet det her. Det er sådan rester af forskellige plantefarver. Så, og det er rigtig sjovt at strikke. Jeg kan godt lide det her modulstrik, hvor man ligesom bliver færdig, og så kan man se, nu sker der noget, og så skifter vi farve, og det passer mig rigtig fint. Det er igen det her med at være lidt utålmodig. Jeg skal have underholdelse undervejs. Og nu må jeg jo hellere vise. Det er også et sjal eller tørklæde størrelse, som alt det hår, som passer fint. Ja. Så det var det. Så har jeg selvfølgelig noget på, som også er blevet færdig. Den her, den har I set mange gange i Strikkeland. Det er en ranunculus af Midori Hirose. Og den findes jo i alverdens udgaver. Jeg har selv strikket den tidligere i noget silke, så den er helt gennemsigtig. Den her, den er så strikket i en tråd højlandsul og en tråd brushed alpaca fra Drops. Og den er altså rigtig dejlig at have på. Jeg vil så sige, at det her brushed alpaca, nu kan man måske ikke engang se det, men det er næsten ligesom vat. Jeg kan I se, det piler virkelig meget. Altså nu er det ikke noget, der generer mig voldsomt, men jeg hiver det af, hvis det bliver for langt, og
så må det være sådan. Men det er jo en skøn model. Og jeg er rigtig glad for den. Og jeg tror simpelthen, det er det, jeg har strikket. Nu kan jeg ikke engang huske, hvor hurtigt det gik, men det var jo min online strikkegruppe, Lokkeduerne, som jeg har sammen med nogle af de andre podcaster, hvor vi synes vi skulle strikke noget sammen, og det valget faldt så på Ranunculus. Og det ansporer jo altid, at man har nogen, der sidder og ånder ind i nakken. Det taler lidt til ens konkurrencegen. Nu skal jeg dele med være færdig. Ikke noget pjat her. Så jeg blev færdig på rekordtid. Og rekordtid, det er altså ikke noget med at strikke den på 4 dage eller sådan noget hos mig. Det er i hvert fald 2 uger, ikke? Men det er hurtigt for mig. Og jeg er altså rigtig glad for den. Jeg har gået virkelig meget med den. Men jeg har strikket en til. Ikke en Ranunculus. Den strikkede jeg faktisk inden. En bluse mere. Og det er en Felix cardigan. Eller cardigan, så ikke noget vrøv. Det er en bluse, der er ingen åbning i den her. Den har det her lille bitte. Eller lille bitte, men sådan enkle hulmønster i Ravland. Og ellers er det jo en helt almindelig glat strikket bluse. Jeg har så gjort det, at jeg har brugt en masse rester. Jeg tror, det er alt muligt lace. Der er noget fra garnudsalg. Der er en masse rester af silkmohair. Der er alpaka, der er tynd alpaka og sådan i rosa, brun, røde farver, lille. Og så har jeg en merino, gennemgående merino, i en lyserød. Jeg tror, det er den, der hedder London fra Mayflower, jeg har brugt. Og så er der en glimmer mohair fra Garnspecialisten. Også noget, jeg købte på Webstrik Festivalen, som også løber med hele vejen. Den er blevet lige tæt nok, hvis jeg skal sige min ærlige mening. Men ellers så er jeg rigtig glad for den også. Så 2 vellykkede bluseprojekter, det er helt uhørt. Og vi har kun 3 måneder inde i året, så hvad kan det ikke blive til? Jeg tror, mit næste projekt på den front, det bliver nok en cardigan, og det bliver nok en chunky magnolia, tror jeg. Jeg er jo, nu siger jeg det igen, jeg kommer hurtigt til at kede mig, så jeg vil også gerne have Charlotte Horslevs mor til at klare alt det her fra bærestykket og ned på sådan nogle her. Så nu tænkte jeg, at sådan en chunky magnolia, den var nok meget god, fordi der starter man jo med det kedelige, så man glæder sig, man kommer ned til mønstret. Så det er i hvert fald en mulighed. Jeg har også overvejet en Haust, inspireret af Christine Birk. Ja, jeg tror, det skal være et eller andet, der har mønster for neden, så jeg har lidt at glæde mig til. Jeg tror, det var det meste af det, jeg har fået strikket, siden jeg var her sidst. Så er jeg selvfølgelig i gang med nogle ting. Det er ikke så meget lige for øjeblikket. Jeg er selvfølgelig med i være topberedt også i år.
Og jeg deltager med det samme som sidste år. Sådan kan det gå. Jeg er jo i gang med min... Nu skal jeg passe på, at jeg ikke taber tråden her. Den er måske lidt svær at se, men jeg er i gang med en Tora-tige i strømpegarner og minier. Her har vi lidt besat af minier igen. Garnet i bunden er fra Volapük. Noget jeg har haft liggende længe. Det gør meget af mit garn. Det ligger længe. Og så har jeg ellers minier fra mange forskellige farver. Den har jeg fået lavet lidt på her. Så der sker lidt. Nu kommer jeg jo nu er jeg snart færdig med mønstret, og så kommer vi til det kedelige. Det er heldigvis godt, at jeg har opdaget, at jeg godt kan gå med lidt kortere bluser. Så jeg er blevet meget glad for at gå med nederdel om sommeren, og der kan jeg godt, der er det fint, at bluserne ikke er så lange. Så det kan jeg jo så glæde mig over. Ja, så er der den anden. Det er... Jeg har fået sat af til ærmer, så der er vi i gang med det kedelige her. Det er en Axilla tige. Jeg kan ikke huske. Jeg tror, det er en norsk designer, så vidt jeg husker. Ja, men jeg kan ikke huske det. Og jeg har altså fået delt til ærmer, så det er jo bare at strikke derudad. Så. Ja. Så den burde jo hurtigt blive færdig. Den strikker jeg i drop spil garn. Det er første gang, jeg prøver det garn. Men det synes jeg... Ja, jeg er ikke så vild med det her bomulds uelastiske garn, men altså... Det går meget godt. Så... Nu er jeg så spændt på, om det bliver for... Om jeg kan holde ud at gå med det. Men det håber jeg. Ja. Og det er vist... Ej, jeg har faktisk gang i et par halvventer igen. Jeg ved ikke, hvad det er med de halvventer. Jeg er meget glad for dem. Det er nu i blå, med blå rester, som jeg har gang i lige nu. Og igen så strikker jeg det sammen med en tynd alpaka. Den er her fra garnudsalg. Og jeg har gang i begge, så jeg synkronstrikker. De passer sammen. Jeg er ikke så god til det her, der ikke passer sammen. Det har jeg lidt problemer med. Ja. Men det tror jeg sådan set var det for den her gang. Jeg havde sådan en idé om, at jeg ville fortælle jer lidt om den måde, jeg opbevarer mit strikkegrej på. Men jeg synes, der var så meget den her gang, så jeg skal spare jer for mere lige nu. Det kan være, at jeg tager fat på det næste gang.
Det var Pia Hernø, der viste sine ting frem og fik mig til at tænke lidt over, hvordan jeg organiserer mine ting. Og så synes jeg måske, det kunne være sjovt at vise jer, hvordan jeg har gjort det. Ja. Men så har jeg vel ikke meget andet tilbage end at sige tak, fordi I har fulgt med. Både så langt i det her afsnit og i mine andre afsnit. Jeg er rigtig glad for, at I gider. Og jeg er glad for alle jeres kommentarer, og jeg er glad for de kommentarer, jeg fik her på Fiberfolk i Vejle, fordi det viser da, at selvom jeg er en sløv en, hvad angår afsnit, så er der alligevel nogen, der venter på det næste. Og det varmer da mit hjerte. Det synes jeg, der er rigtig dejligt. Men jeg vil sige tak for denne gang. Og så krydser vi fingre for, at det lykkes mig at komme til at lave et afsnit inden alt for længe igen. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.